Så er det videre til opgave 4, hvor vi har lavet et rutediagram. Den starter med en ellipse, hvor man skal trykke på det grønne flag. Så kommer den med en betingelse, hvor man skal svare på, om der enten er 0 sko, eller om der er lig med eller større end 1 sko. Hvis der er 0 sko, så kommer der en til ellipse, hvor programmet helt slutter. Og hvis der er mere end eller lig med 1 sko, så spørger programmet, hvad koster et par sko i USD. Så har vi en masse skråstillede firkanter, hvor vi skal indsætte noget input. Vi skal sige kostpris per sko, skopris i alt, hvilket er antal sko gange kostpris gange 5,5. Så går vi videre til forsikringspræmie, som er 1% af skoprisen i alt. Fragten den er 8 kroner per kilo, hvilket er antal sko divideret med 100 gange 75 gange 8. Så har vi speditionsomkostningen, som er en fast omkostning på 1250 kroner. Så går vi videre til kostprisen, som er fragt plus speditionsomkostninger plus forsikringspræmie og plus skopris i alt. Så har vi salgsprovisionen, som er det sælgerne de tjener på at sælge de her sko, som er antal sko gange 15. Så har vi variable omkostninger, som er salgsprovision plus kostpris. Variable enhedsomkostninger, det er variable omkostninger divideret med antal af skoene. Så siger programmet de variable omkostninger, og derefter de variable enhedsomkostninger. Så har vi til sidst en ellipse, hvor den slutter. Så har vi selve programmet, hvor vi starter med at sætte de variable omkostninger og de variable enhedsomkostninger til 0, for ligesom at 0 til, for hvis man har brugt det før. Så beder vi om antal sko, som de har købt, og så sætter vi en variabel antal sko til det, de siger. Og så hvis antal sko er lige med 0, så stopper programmet. Og bagefter så spørger vi, hvad skoene koster i US dollars. Og så sætter vi kostprisen per sko til det svar, de giver. Og så finder vi skoprisen i alt ved at tage antal sko gange kostprisen gange 5,5, fordi det var det, vi fik at vide, US dollaren stod til. 5,5 per dollar. Så har vi noget forsikring, som er skoprisen i alt divideret i 100 for at få 1% af kostprisen per sko. Og så har vi noget fragt. Fragt, det tales 8 kroner per kilo, så vi har antal sko divideret med 100 gange 75 gange 8 for at få fragten. Så har vi nogle speditionsomkostninger, som vi sætter til 1025, fordi det er fast. Så har vi for at finde kostprisen, så plusser vi fragtvariablen, speditionsomkostningvariablen og forsikringsvariablen og skopris i al variablen for at få kostprisen. Så for at sætte en salgsprovision, så siger vi antal sko gange 15, fordi de får 15 kroner per sko. Så for at finde de variable omkostninger, så siger vi salgsprovision plus kostpris. Og for at finde variable enhedsomkostninger, siger vi variable omkostninger divideret i antal sko. Og så til sidst, så siger vi til vores bruger, dine variable omkostninger, og så hvad det er. Og så bagefter siger vi dine variable enhedsomkostninger, og så igen hvad det er.